Mikkel, du skifter løvelogoet ud med et svanelogo. Hvad forventer du dig af opholdet her i HB Køge? Jeg venter et super fedt ophold, med forhåbentlig en masse spilletid. Jeg fik ikke så meget i København, udover et par reserveskampe og nogle indhop i Superligaen. Så jeg håber at kunne bidrage med mine kvaliteter og forhåbentlig få skrabet en masse point sammen her i HB Køge, så vi kan komme op af et spil, det går efter.